Hej. Det er Multiparty Gamer sammen med en, der kalder sig selv Chokoladeko. Og vi spiller sådan en map, der hedder Challenger, tror jeg. Challenger is a map with 17 different challenges. Every time you complete a challenge, the next will be active. And you are able to play it. At the end, you will be 2 final quests. Only if you can manage to beat the challenger. Alright. Rules. 1-2 spillere. Lad være med at ødelægge blokke, medmindre du får det i vide. Lad være med at bruge snydekoder. Spil på easy. Og sig til Minecraft for bedst. Den er god. Ja, okay. Okay, start knap. Nej, det vil jeg gøre. Haha. Okay, stage 1. Her, stage 1. Eller game 1. Hvad hedder den? Sand of det. Nu går vi ind Okay, i det. vi klarer den. Tryk på alle knapperne. Tryk på det hele. Ja. Skelet. Det er lige meget. Tryk på Nej, knappen. de dræber os. Ja, men de må få lov at dræbe dig, jeg gider ikke. De dræber mig. Fuck, der kom lava ned. Han må igennem os. Jeg kommer og redder dig. Jamen, der er lava. Ja, det er meningen, jeg har set. Jeg ved ikke, det er meningen, om de... Fuck, så skyder en pil efter mig. Så skyder en pil igennem lavaen. Godt. Fuck, det er flabet. Jeg kan ikke... Nej, jeg kan heller ikke gå i dæk. Hey, vent. Nej, stop. Hjælp mig. Au, der er inde i mig. Hjælp mig. Jeg har brug for hjælp. Jeg cheater lidt, fordi der er en fejl. Har du lavet en fejl? Ja, der er en fejl. Nej, hvor er de slemme. Der er sgu ikke... Lavisblokken. Den måde, de kom ned på. Dammit. Skorstøj. Hey, skal jeg reload mappen? Jeg tror, vi skulle blive nødt til. Okay, vi tager lige en pause. Kommer tilbage om lidt. Så er vi tilbage. Der er sket en lille fejl med mappen. Okay, Klana, hvis du går over derover i den anden side, så tager alle knapperne her. Okay, så vi skal Okay, bare trykke på alle. bare tryk på knapperne. Okay. Så skulle du gerne ikke spawn skeletons igen. Okay, måske foreslår jeg mig, at... Oh shit, lava. Jeg kommer over til dig. Nej, jeg hiver bare i håndtaget. Jeg kom igennem. Hvad? Ja. Vent lige. Der er en masse æbler her. Jeg var i forkert game mode. Okay, så går vi tilbage. Sådan. Så går det hele legit. Til. Har du hede? Har du hede i håndtaget? Ja. Okay, der er vand over på den anden side, så vi kan godt løbe igennem. Ja. Vand. Skynd dig ned. Okay. Hvad er det æble? Ja, hvor mange har du? 8. Giv mig. Så. Nå, hvor skal vi nu hen? Vent lige. Det er herinde. Den der er åben. Jeg skal lige gøre noget. Jeg skal Nej, lige... nej, ikke noget parkour. Nej, jeg hader parkour. Jeg kan ikke lide parkour. Oh shit. Er der ikke en eller anden chest eller sådan noget? Vi skal lige se. Oh shit. Okay, hvis du lige tager... Nej. Nej. Jeg har halvdelen af æblerne, så det gør ikke noget. Okay. Nej, jeg falder. Jeg dør. Hop, nej. Jeg laver totalt for vild parkour lige nu. Hvor langt er du? Halvvejs. Det er sjovt, det er, at ingen af os kan finde ud af det. Det er det eneste sjove ved det her. Det er det eneste folk gider at se på. Folk der ikke kan finde ud af parkour. Det er det der får dem til at grine.
Gabi, du skulle se mig. Jeg kan se, jeg kan næsten nå håndtaget. Ja, jeg vil også prøve at lave det. Fucking made it! Ja, nej. Jeg skulle have taget det over i testen. Gør du lige det? Tak. Okay, vi skal gætte. Hvad for en tager vi? Jeg tror, jeg tager etteren, du tager toeren. Og så, hvis det ikke er nogen af dem, så er det vel treeren. Og du falder ud over verden, hvis du gætter forkert. Ja, jeg gætter rigtigt. Nej! Okay. Hvis du gættede rigtigt, så gættede jeg vel forkert. Så jeg hoppede ud af det. Okay, jeg prøver at tage, jeg tror på etteren igen. Så kan du tage toeren. Nej, jeg er i gang med etteren. Jeg gætter forkert. Nej, jeg gættede forkert. Pis. Jeg skulle have taget toeren. Tag toeren. Okay, jeg tager toeren. Når du kommer forbi den første, så tag toeren. Ja, jeg er også i gang med. Juhu! Kom du derhen? Ja. Jeg kommer og redder dig. Tænk nu, hvis du døde. Det gør jeg ikke, fordi jeg er pro. Okay, skal vi så ned under jorden? Jeg synes, det er sjovt, du har klaret alle de der challenges indtil videre. Det var bare mig, der er den gode her. Det er mig, der er den gode i det her team. Okay, så må jeg klare den. Jeg kommer lige over til dig. Yay, har du siddet der? Jeg har allerede hævet i håndtaget. Så lad os gå, ses. Ja. Kom nu. Snart. Jeg tager den anden. Jeg tager den modsatte af dig. Jeg skal lige se, hvad der sker. Hey, kan du lide mit cheat? Jeg skal lige se noget. Nå, det er sådan, man kommer derind. Så kan man tage vand. Der er en vandelevator. Du må undskylde lige Minecraft, jeg lige lagde på din vej. Der står lava is the devil. Så kan vi ikke sove? Er det til at gøre det nat? Yes. Ja. Kan vi sove? Ja, sådan. Så, Hey, jeg kan se dig. Hej. Ja, vi kan se hinanden, og hvad så? Det er fint nok. Hvad står der? Left side beast mode. Right side medium. Jeg tager medium. Jeg tager beast. Okay, hvordan fungerer det her? Prøv at spurgt. Fuck. Der er ikke noget. Seriøst? Tror I, man skal være hurtig, eller man skal være... Motionstime. What? Der er gået noget i stykker i den her bane. Ej, du skubbede mig. Den her er gået i stykker. Sådan. Ej, det er flot. Du den lige meget. Sådan. Whee! Parkour. Gennem vand. Kan du lide parkour? Fuck, det er noget nemt parkour, men dør jo ikke. Jeg vil lave quick fish. Ja, men bare hvor man springer. Okay, vil du have det første? Ja. Du var tæt på at skubbe mig der. Det gør du bare ikke. Er det der? Nej, det var umuligt. Når jeg ikke kan klare det, så er det umuligt. Ja, men når jeg kan klare det, så er det helt nemt. Ups. Fail. Klasse. Nej, du
Sat den din chokoladekrukke. Hey, prøv lige at komme tilbage. See you later. Der er noget, du har... Nej, jeg troede, jeg holdt shift inde. Så gjorde det. Det bliver vildt uploadet til YouTube. Ja. Hvordan kommer man videre herfra? Vi skal kalde den total fiasko. Det hedder vores YouTube-video. Jeg er lidt stuck her. Stuck in the wall. Jeg TP'er, det må vi gerne. Der er en pil ned, men... Skal jeg hoppe ned i lavaen? Okay, jeg dræber dig, hvis jeg kommer til at skrive forkert. Jeg dræbte dig ikke. Du er heldig. Okay, du kan... Hvorfor TP'er? Jeg er TP'et. Okay, vi hopper ned. Okay, det var så ikke lige det, man skulle. Jeg hopper ikke ned. Nå, på den.